it's me, Dubstep Boy. Today we're gonna play Luke vs. Stoop. That's mig. Yeah. Frederik is here. And Mark, he's just gonna look at it and say things, I don't know. Tap to start. Suck my dick. Suck my dick. Smash my face. Smash my face. Bare lige så jeg ved det. Frederik, han er den sorte. Dubstep Boy, Dan, han er den hvide. Fuck dig, bitch. Boom! Vi deler. Nej, jeg er lige kommet til. Yeah! Ah! Du blev meget bedre end den. Jeg håber virkelig, at du der væk. Nej, jeg hader det her shit. Nej, man kan heller ikke engang se sin egen controller. Man kan faktisk se det som Fuck! Jeg fører stadig på det. det ikke kunne blive bedre, Jeg mener det, jeg fører min også. ikke i dag. Jo, jeg fører. Nej! Boom, bitch! Åh, motherfucker. Det var bare nu. Boom. Boom! Yeah, baby. Suck my ass. Suck Okay, guys. Og man skal være sjette. Din dum. Ah! Shit. Nej, de sagde 5. Nej, de siger sjette. De sagde fucking sjette. Nej, du er! Du giver. Jeg burde da. Nej, du går. Nej, mand. Det betyder bare, at du er dårlig, så, hvis du burde have været sjette. Fordi så er det gået om. Gå om, det betyder ikke, at man er dårlig. Jo, det betyder, at man skal bruge mere. Nej, jeg gik kun over på grund af min skole var for langt væk. Mhm. Grunden til, at jeg gik... Nej, jeg er også rimelig ligeglad. Hey, Frederik, vil du egentlig gerne på noget? Min far, han sagde, at jeg skulle starte om, ikke? Og min læring sagde, at jeg ikke burde starte om, Frederik. Det sagde de sagde, at jeg ikke burde starte om, men så var det, at jeg stadigvæk skulle starte om. Okay, guys? Whoop. Shit! Pants. What? Det lyder som en baby. Fik den gay. Jeg gjorde det til jys. Hvad han taler. James Bond. I'm gonna shit on you. You gay. Stung. Bum. Ching. Hvad fuck, jeg hjalp dig! Ja, men du har også prøvet på at dræbe mig så mange gange. Okay, nu prøver jeg den ikke længere, selvom jeg får den. Bam. Jeg prøver den ikke. Ja. Lang tid. Boing. Det er gay. Surprise, motherfucker. Jeg dræber din mor. Godt for dig. What the fuck? Jeg dræber din mor. Godt for dig. Okay, guys. I'm gonna lose this crap. Ej, hvorfor brugte jeg den nu? Det er fucking... Nå, yeah! Og fuck, der er dyr på den skærm. Fucking dyr! Nej, din dyr! Ja, der er. Det var dyr, der gjorde det. Ej. Gay. No, jeg havde, når du prøver magnet herinde. Gay. Gay. Jeg vandt! Okay, kom så. Ny en. Dubstep Boy tabte! Ja, og du er en blærerøv. Dubstep Boy tabte!